Borgerne gav ved sidste valg Socialdemokraterne ansvaret for at udvikle vores kommune, og jeg blev valgt som borgmester. Det ansvar forpligter. Vi har igennem de her 4 år fået styr på økonomien i samarbejde med vores mange medarbejdere, og vi har fået lagt en retning for Slagelse Kommune. En retning, som udvikler vores lokale erhvervsliv, sådan at vi kan skaffe job til vores borgere, mulighed for at give vores unge mennesker et ordentligt uddannelsestilbud i form af nye uddannelser til vores kommune, en udvikling af vores fritid og kulturliv i samarbejde med de rigtig mange ildsjæle, der er i Slagelse Kommune. Så de retninger, der nu er lagt, den kurs, der er lagt, den vil vi gerne som socialdemokrater være med til at følge. Og det vil sige, at de mange skibe, vi har fået sat i søen, vil vi gerne føre i sikker havn. En sikker havn, der sikrer vores borgere livskvalitet, tryghed i deres dagligdag, det er det, vi socialdemokrater står for.